Jeg har sklerose, så jeg bliver hurtigt udtrættet, og jeg får smerter, når jeg dyrker motion i det hele taget, bare når jeg bruger min krop. For eksempel hvis jeg hænger tøj op eller går i for lang tid. Tidligere der har jeg løbet 5 gange i ugen, 25 km i det hele. Og de sidste 5 år der har jeg ikke kunne finde nogen motionsform, der har virket, fordi jeg har fået så ondt, så jeg ikke har kunne fortsætte. Og så har jeg prøvet den her LTG, og det er simpelthen bare det bedste, fordi nu kan jeg lave motion igen. Inden de kom i den, der kan man sige, at det havde de en meget begrænset gangdistance. Nogle af dem havde høj faldrisiko. De kunne ikke holde til at træne ret lang tid ad gangen. Så blev de udmattet og havde det dårligt bagefter. Og det har været nogle af deres udfordringer. Plus at de jo har et faldende funktionsniveau, fordi sklerosen er progressiv. Jamen jeg synes jo lidt, at jeg har fået livet tilbage, fordi jeg elsker at motionere. Og jeg har løbet for første gang i 5 år igen. Og det er frihed, og det er dejligt. De har kunnet træne forholdsvis hårdere, de har kunnet komme op og svede, de har kunnet komme op og få makspuls. De har kunnet løbe. 3 af dem har kunnet løbe ud af de 4, jeg har haft i. Og oplevet en stor glæde ved at kunne løbe. Og den endorfine frigivelse, det giver kroppen. Og få lov til at mærke, at nu banker hjertet, og nu sveder jeg helt vildt. Og har egentlig været forbavsende god til at restituere bagefter. Jeg føler, at jeg kan holde mig i gang. På 4 uger der har jeg forøget min muskelmasse med 2,3 kilo muskler og tabt 2 kilo rent fedt. Og jeg synes egentlig ikke, at jeg har lavet noget, men det må jeg jo have. Jeg kan mærke, at jeg kan tage længere skridt. De dagligdags ting er egentlig en udfordring for mig, men de bliver lettere, kan jeg mærke, fordi jeg kan mere. Det her det er så epokegørende alternativ, at det gør en kæmpe forskel for dem. Og det kan de kun opnå. Det kan ikke opnås i vand, på hesteryg eller nogle andre steder, det man kan i Aldergen. Jamen altså, jeg vil bruge ordet lykkelig for at have muligheden for at være i en LTG, fordi jeg har savnet motion. Og jeg plejer at sige, at jeg spiser ikke antidepressiv medicin, jeg løber en tur, men det har jeg jo ikke kunnet. Og jeg kan mærke de her 2 gange om ugen, hvor jeg træner, at det gør bare noget, jeg bliver gladere. Og hvis jeg har en sur og træls dag, så når jeg har været her i, så er jeg bare frisk.